Prins Knuds børnebørn, Josefine, Camilla og Feodora af Rosenborg. De er lige kommet i deres farfars flotte, nybyggede Fort Windsor, som lufthavnen har været så venlig at udlåne til os. Daværende prins Knud, han var kommandant fra 1939 til 1949 herude. Og det var et erhverv, at han varetog med på fortræffelig vis, og var en kendt og populær skikkelse i Dragør. I 2002 overtog jeg chefposten på fortet, og blev fortejer. En titel, som prins Knud trods alt aldrig nogensinde fik. Også velkommen til byens borgmester, som bærer fortet med sin tilstedeværelse, og som har sørget for, at byen er klædt til fest i dagens anledning. En særlig tak til projektgruppen, der står bag arrangementet. Det er Tom Wiesmann, Peter Thorning Christensen, Claus Elers og ikke mindst Dine Spogø, der har været ihærdige igangsætter herude. Jeg håber, vi alle sammen får en herlig dag på det gamle fort, hvor alle sejler sat til for at holde en festlig jubilæumsdag, og vil overlade ordet til byens borgmester, Erik Eik Bistrup. Tusind tak, og rigtig hjertelig velkommen til vores by. Velkommen til alle, der er til stede her i dag og fejrer den her festlige dag sammen med os. Dragør Kommune har en lang og spændende historie, som vi ikke blot vedkender os, men er rigtig stolte af. Fra de hollandske bønder oppe i Store Magleby til fiskerne og kaberne i Dragør. Vores skønne bys gamle gader med de gule huse som kendetegn. Men en særlig del af vores historie er dog historien om Dragør som forsvarsby. Siden 1700-tallet har Dragør udgjort en vigtig brik i forsvaret i København, og vi har bevaret rigtig mange spor af denne historie. Skråt over for mit eget hjem ligger et af de 2 krudttårnshuse, som vi har, som er bevaret helt fra 1700-tallet. Historien den lyder, at man ikke længere turde have krudtet inden for Københavns volde på grund af sprængfaren. Og derfor så placerede man dem langt ude på Amager, og også i Dragør. En anden tolkning kan selvfølgelig også være, at man allerede dengang havde øjnene op for, at de folk i Dragør godt kan være lidt besværlige. Så derfor lad os endelig placere så meget krudt som muligt derude. Nå, men mere end nogle andre bevis for vores historie som forsvarsby, så er der vores 2 forte, Kongelundsfortet og dagens fødselsdagsbarn, Dragør Fort, som stammer fra en tid op mod 1. verdenskrig, hvor man politisk mente, at man kunne beskytte København bedst ved at lægge en krans af fæstninger rundt om byen. Et kæmpe arbejde blev der lagt i at etablere det her sted. Men som den tidligere præsident John F. Kennedy i USA sagde, så lærer historien os, at hverken fjendskab mellem nationer eller enkeltpersoner kan vare for evigt. Så i dag er Dragør Fort et minde om en svunden tid og for længst forældede forsvarsprincipper. Men samtidig med så har det igennem årene blevet til en af vores bys vartegn, som de mange turister, som kommer her til byen, nyder rigtig godt af. Og så Dragør Fort også et samlingspunkt for os borgere, som under Torben Bødgaards ejerskab har udviklet sig til et sted, hvor mennesker er kommet for at spise, at høre god musik, feste, eller som i sommer gå rundt og se på samtidskunst placeret forskellige steder her på fortet. Dragør Fort er derfor et vigtigt element i Dragør Kommunes kulturarv, som er værd at fejre her på vores 100-års dag. Og så er det også en aktiv aktør i virksomhedslivet i byen i det moderne Dragør. Jeg vil gerne benytte lejligheden til at takke den her initiativgruppe, som har stået bag det her flotte arrangement, og lykkeønske dem med dagen. Jeg havde æren her for nylig at være med i en planlægningsdag her indenfor i lokalerne. Det var fantastisk at møde den entusiasme, stolthed og begejstring for planlægningen af den her dag. Det er dejligt, at vi i Dragør har så mange private med initiativ og evner til at gennemføre projekter som dette. Her er der i høj grad tale om, hvad
man med et moderne ord kan kalde for aktiv medborgerskab. Noget, som vi jo også rent politisk har fokus på i de her dage. Så vil jeg også benytte lejligheden til at sige tak til og lykkeønske de to forfattere med de to flotte bogudgivelser. En klog mand, han sagde engang, historikere er blot mennesker med øjne i nakken. Så når de om lidt her skal signere deres bøger, så lad være med at lave grimasser bag deres ryg. Det kunne jo være, de så det. Afslutningsvis så vil jeg med stor glæde lykkeønske Dragør Fort og Dragør Kommune med 100 års fødselsdagen. Må Dragør Kommune og Dragør Fort leve et fortsat stolt og længe liv med udsigt over Øresunds bølger midt i vores fantastiske amerikanske natur i en historisk tidslomme, men alligevel tæt på en moderne og levende by. Tak skal I have, fordi I kom i dag. Årsjubilæet for Dragør Fort bliver markeret i dag med fest og farver. Men jubilæet har også ført noget med sig af mere blivende værdi. Jubilæet bliver nemlig markeret, som vi lige hørte, med 2 bogudgivelser, som afsløres i dag. Bøgerne kan erhverves på jubilæumsdagen til en særlig jubilæumspris, og efter ønske stiller forfatterne sig til rådighed for dedikation af bøgerne. Året 2014 er et krigshistorisk år af dimensioner. På søndag 8 dage, den 12. oktober, er der premiere på TV af DR's nye serie i 8 afsnit om krigen i 1864, der var så tragisk for Danmark. Det er efter sigende den største satsning i DR's historie, og i de kommende måneder vil vi alle blive konfronteret med krigens grusomheder på tv-skærmen og få Danmarks krigshistorie helt ind under huden. Dragør Fort kom lykkeligvis aldrig i krig. Men fortet står som et levende monument for, hvor galt det kunne være gået under 1. verdenskrig, hvis Danmark var blevet angrebet. De 2 bøger har forskellige sigte, men supplerer hinanden på fortrinlig vis. I bogen Amager i krig og fred fortælles Danmarks krigshistorie set fra Amager med mange nye interessante informationer og med angivelse af de mange militære efterladenskaber, som Amager er så rig på. I bogen Dragør Fort 1914-2014 beskrives fortet med et væld af detaljer fra fortets historie gennem 100 år og suppleres med en enestående samling af ikke tidligere offentliggjorte fotos. På projektgruppens vegne vil jeg gratulere Dragør Fort med 100-årsjubilæet, som er den direkte anledning til, at de 2 bøger er blevet realiseret, og gratulationen dedikeres specielt til fortets chef, Torben Bødker, som på alle måder har været projektgruppen behjælpelig. Og så vil jeg bede alle med mig om at udbringe et leve for Dragør Fort, og det skal naturligvis være et særligt leve, som anvendes lokalt af fastelavnsrytterne her i det sydlige Amager. Og det I skal gøre, det er, hver gang jeg løfter mikrofonen, så råber I hurra 1 gang. Dragør Fort, det leve! Hurra! Det må og det skal leve! Hurra! Det leve længe, og det leve godt! Hurra! I fryd og glæde og i velstand svæve. Hurra! Tak skal I have. Tak skal I have.